Okay, Storm vil lave en barani. Backflip til hele skoen. Okay, jamen du har sagt det for mig. Er du klar? Ja. Yes. Hej. Hvad skal du lave? Double front. Yes, så bare gør. Og Sofus laver det samme som Storm han lige gjorde. Og Storm skal lave en gainer. Og Sofus skal også lave en gainer. Og Sofus første backflip. Jeg vil lave det, der hedder mærkelig menneske. Så prøv backflip. Ja. Two back. 3 backflips. Okay. 3 backflips.